Hej, jeg hedder Kasper Andreasen, og jeg har kursist nummer 28799. Jeg vil gennemgå opgave 6 fra netundervisning, modulopgave 2C. Ved undersøgelse af Ørred og Gudenåen og Randers Fjord har man fundet følgende model for sammenhængen mellem en ørreds længde og dens vægt. Y lig 0,00769 gange x opløftet i 3,10, hvor x er længden i centimeter og y er vægten i gram. Opgave A. Bestem vægten af en ørred, der har længden 30 cm. Jeg har skrevet det ned her på. Som sagt, opgaven beskriv vægten for en ørred, der har længden 30 cm. Ligningen, som var givet fra starten af, her y lig 0,00769 gange x opløftet i 3,10. Y er som sagt vægten i gram, hvor x er længden i centimeter. Vi kender længden på ørreden, 30 cm, er givet ud fra opgaven, så den kan blot indsættes i selve formlen. Det giver, at y er lig 0,0769 gange 30, som er den 30 cm, opløftet i 3,10. Afrundet resultat bliver 291,74 gram. Opgave B. Bestem længden af en ørred, der vejer 500 gram. Ligningen er den samme igen. Y lig 0,00769 gange x opløftet i 3,10. Y er vægten i gram, og x er længden i centimeter. I denne opgave er vi nødt til at isolere x, da det er y-værdien, der er kendt, men x-værdien, der er skjult. Det giver en ligning, der hedder 500 lig 0,00769 gange x opløftet i 3/10. Ved at sige 500 divideret med 0,00769, kan vi fjerne 0,00769 fra begge sider af lighedstegnet, vist her. Det giver, at vi har 500 divideret med 0,00769 stående på den ene side, lig med x opløftet i 3,10. For at få den fjernet, den opløftede 3,10, tager vi den 3,10 rod af 500 divideret med 0,00769 og den 3,10 rod af x opløftet i 3,10. Den måde står x alene tilbage, og resultatet bliver x lig 35,6940 gram. Vi kan tjekke resultatet igennem ved at indsætte det fundne x i ligningen. 0,00769 gange 35,6940 opløftet i 3,10. Det giver en vægt på 500,0017 gram. Altså korrekt resultat. Opgave 6C. Hvor mange procent vokser vægten, når en ørred bliver 15% længere? Forholdet ved en potenssammenhæng mellem x og y er altid den samme. Altså hvis x vokser med en procentværdi, vil y vokse med en anden procentværdi. Det er sjældent den samme værdi. Hvis det er den samme værdi, vil det give en lineær funktion. I den samme ligning vil det altid være den samme procentvise vækst, der er, lige meget om man går fra 1, eller x lig 1, eller x lig 100, så vil y altid vokse med den samme procentsats i forhold til, hvad x vokser med. Fremskrivningsfaktoren for det gælder fremskrivningsfaktoren fy lig fx opløftet i a. Fy er lig fremskrivningsfaktoren for y, og for at få den i procent hedder den y minus 1 gange 100. Fremskrivningsfaktoren for x findes i procent ved at sige x divideret med 100 plus 1. Og a i fremskrivningsfaktoren fy lig fx opløftet i a er det kendte a fra den givne ligning, eller fra den givne procentsammenhæng. I dette tilfælde kommer den til at hedde 15 divideret med 100,
da det er 15%, som den vokser med, plus 1 giver en fremskrivningsfaktor for x, der hedder 1,115. Nu gælder det, at fy er lig 1,15 opløftet i 3,10. Afrundet giver det 1,5423. For at finde fremskrivningsfaktoren for y i procent, tager man de 1,5423 minus 1 og ganger med 100, hvilket giver en procentsats på 54,23%.